Velkommen til Fanø Videoguides afsnit om Sønderho Kirke. Den nuværende kirke er fra 1782, men på samme plads lå der oprindeligt en anden kirke, som formentlig opført omkring 1540. Dengang lå kirken faktisk placeret østligt i forhold til den oprindelige bebyggelse, men siden er bebyggelsen flyttet mod øst, så kirken faktisk i dag jo ligger udenfor og mod vest i forhold til byen. Her det nye orgel fra 2006, bygget af Bruno Christensen og Sønner. Det særlige grundrids uden tværskib, men med en næsten kvadratisk form, er opstået som følge af den oprindelige kirke, der egentlig først var et langhus, men som så blev udbygget med kviste mod syd, så noget der minder om det nuværende grundrids opstod. Denne salskirketilgang blev senere gentaget i Nordby, og jeg skal henvise til guidens afsnit om kirken i Nordby. Det største og ældste af kirkeskibene, Anna Katrina Kalaje fra 1747. En gammel historie vil vide, at en fattig styrmand fra Sønderho, der var i havsnød, lovede Gud en gave til kirken, hvis han blev reddet. Og da det skete, så fandt han senere på stranden ud for Sønderho denne model og kunne jo så opfylde sit løfte. I øvrigt rummer Sønderho med sine 15 kirkeskibe den største samling her i Danmark. Og jeg skal henvise til links herunder med oplysninger både om kirkeskibene og om mange andre detaljer her fra kirken. Opstillingen af bænkene stammer fra den oprindelige kirke, men selve bænkene kommer fra Ribe Domkirke og kom til Fanø i 1903. Pulpituret med den særlige bemaling langs kirkens nordvæg stammer fra den oprindelige kirke. Det blev oprindeligt brugt til gæster af kirken og til ammende mødre, da sognets faste kirkegængere havde faste pladser, som man betalte for og havde på livstid. Prædikestolen er fra år 1600 og siges at stamme fra Hospitalskirken i Ribe. Altertavle og alterbord fra 1717 og endelig døbefonten fra 1100-tallet. Assistenskirkegården nord for kirken, der stadig kaldes den nye kirkegård, blev indviet i 1923 og rummer det kendte sømandsmonument. Fanøs maritime historie rummer også et mørkt kapitel om de mange, der aldrig kom hjem. Alene Sønderho kan notere et tabstal på over 500 sømænd. Et særligt ulykkeligt år var 1825, hvor 40 kvinder blev enker og 100 børn faderløse. Mindesmærket er fra 1949 og består af en skulptur af billedhuggeren Elo og mindelunden med grinsen af sten af arkitekt Trolle. Der er af dem, som er omkommet siden 1872. Mere om Sønderhus historie i guidens øvrige afsnit om byen.